Birkebeinere! Min far, kong Sverre, talte Roma mitt imot. Kong Håkon har efterladt sig en søn, i dag en uskyldig knægt, i morgen vor mægtigste fjende. Og bring mig drengens hoved. Jeg tager det på ham. Du har mit ord. Kom igen! Du må komme os over fjende, før det bliver mørkt!